og velkommen til. Tak fordi I alle sammen er kommet. Og tak fordi I er kommet, og tak for den korrespondance, vi har haft op til i dag. Jeg glæder mig rigtig meget til det, vi skal i gang med nu, og det bliver forhåbentlig ikke en alt for lang dag for alle os, der ligesom er samlet. Jeg har glædet mig til det utrolig lang tid, og jeg har også været nervøs, i hvert fald den sidste uge. Så det er jeg også stadigvæk. Nu prøver jeg at skyde det her i gang, og så ser vi, hvordan det går. Titlen står heroppe, mobiliteter i planlægning, og det er jo et meget godt billede på, hvad jeg har arbejdet med på den ene side. Mobilitetsforskning, mobilitetsteori, mobilitetstænkning og planlægning. Undertitlen har bare valgt at fremhæve ordet eksperimenter og Formel 1. Det er fordi, jeg er ret interesseret i eksperimenter, både hvad de ligesom er i dag, hvem der eksperimenterer, hvordan de eksperimenterer, og hvad det vil sige at eksperimentere i dagens samfund med planlægning. Så det er ligesom indgangspunkt til det her, en eksperimentel tilgang til, hvordan mobilitet og planlægning hænger sammen. Jeg vil lige kort gennemgå, hvordan det her min præsentation kommer til at forløbe. Jeg vil først sige lidt om det projekt, jeg har arbejdet sammen med. Så vil jeg kort gennemgå mit forskningsspørgsmål og mine metoder. Og så har jeg valgt 3 dele af min analyse ud, som jeg vil præsentere jer for, som jeg synes fungerer som en god sammenhængende fortælling om det, jeg har lavet. Og det handler om faglige forandringer, om det begreb, jeg i min afhandling har kaldt mellemrum, og så en analyse af etikker, som jeg kalder dem. Det vil jeg komme nærmere på til sidst, inden jeg slutter af med nogle af afhandlingens konklusioner. Så lad os starte med projektet Formel M. Det er sådan, som min PhD har ligesom koblet sig op på et større både forskningsprojekt og praksisudviklingsprojekt. Det er organiseret af en organisation, der hedder G21, som ligger i Albertslund. Deres primære opgave er at samle partnerskaber på tværs af sektorer fra den offentlige, den private og civilsamfundssektoren, og så universiteterne ved siden af. Så inde i den, kan man sige, konstellation af aktører bliver der lavet eksperimenter med, hvordan man arbejder med samfundsproblemer, som ikke kan løses inden for én sektor, men som skal fungere som eksperimenter på tværs af forskellige sektorer. Så i det her projekt, der hedder Formel M, som jeg specifikt var koblet op på, der arbejdede de her forskellige 10 kommuner, som jeg har tegnet ind her, med trafikplanlægning. Og det er jo måske en lidt tør størrelse, men det er i hvert fald et område, som er meget vigtigt, synes jeg. Og det, som projektet stillede op som udfordring, var, hvordan man ligesom reducerer CO2-udslippet fra vores trafik, fra vores måder at bruge teknologier på i de infrastrukturer, vi har til at komme rundt i vores samfund. Og i Formel M handlede det meget om at arbejde med planlægningstilgang, planlægningstraditioner og komme væk fra en teknisk orienteret tilgang, hvor man ligesom forudsiger, hvordan vi i fremtiden vil bevæge os ved at kigge på transportanalyser og så fremskrive dem, og så bygge den infrastruktur, som vores nuværende adfærd ligesom peger imod. Og de prøver også at komme væk fra sådan en økonomisk tilgang til at få prissætning af services og teknologier til at passe med, hvordan vi gerne vil have folk til at opføre sig. Så det er sådan en økonomisk tilgang til, hvordan folk ændrer adfærd. Det var ligesom nogle planlægningstraditioner, som man i Formel M gerne ville væk fra ude i kommunerne. En af de udfordringer, som kommunerne har, er, at de skal spare rigtig meget CO2 på lokalt niveau. Vi har en masse ambitioner om CO2-besparelse på nationalt og internationalt niveau. De skal ligesom i rigtig, rigtig mange tilfælde inden for trafikområdet udmøntes lokalt. Så de her planlæggere ville gerne, og projektet stillede ligesom op, at man kunne begynde at arbejde med de her spørgsmål som en forandring, der kunne ske på hverdagslivsniveau. Hvor den måde, mennesker lever på, den måde, de arbejder på, kunne forandre sig, og derigennem ligesom skabe nogle ændringer i, hvordan vi bruger teknologi, hvordan vi transporterer os ved at bruge forskellige, det de kalder virkemidler i projektet, sådan information, kampagner, services og organisatoriske forandringer. Så i Formel M blev der lavet en lang række eksperimenter, og dem jeg ligesom valgte at fokusere på, var kommunernes samarbejde med virksomheder, med virksomhedsledere og med folk, der arbejder med at planlægge virksomheder. Det var der i alt 6 kommuner, der valgte at fokusere på, og der var i alt 70 virksomheder, som var alt fra forsikringsselskaber til vindmølleproducenter til interesseorganisationer og energiselskaber, der ligesom gik ind i nogle forskellige netværk lokalt i kommunerne og begyndte at prøve at diskutere sammen, hvad er det, de kunne være interesseret i at gøre for deres medarbejdere, som kunne ændre deres mobilitetsvaner. Udover kommunerne og virksomhederne, så deltog i projektet også repræsentanter fra universiteterne, mig selv, mine 2 vejledere, en forsker fra et teknisk universitet, og det blev inviteret forskere ind på forskellige universiteter, der var trafikselskaber, og konsulenthuse, som også deltog i projektet. Og selvfølgelig var der også et nationalt niveau med nogle ministerier, som engang var inde over.
det, der for mig var spændende, var sådan set ikke de her strategiske relationer, men det var, at der i det her projekt ligesom kom folk ud og ville deltage i de her forandringsprocesser. Altså, det, der var spændende for mig, var, at de her kommunale planlæggere og virksomhedsledere og konsulenter havde fået sat tid af til at arbejde med det her projekt. De havde fået sat den måde, kommunerne deltog i projektet på, var ved at give deres medarbejdere cirka 2 dage om ugen fri til at arbejde med de her udviklingsprojekter. Både til at indgå i de her partnerskaber, her er et billede fra et af vores workshops, hvor der bliver mimet en bilkø, tror jeg, og samtidig også til at lave eksperimenter ude i deres egne forvaltninger. Så der var simpelthen sat tid af til, at mennesker kunne arbejde med de her spørgsmål. Og netop den her, altså det er som et forskningsspørgsmål, som ligesom lægger vægt på, hvordan de her mennesker skaber nye former for planlægning af mobilitet i Formel M via organisering af deres relationer og etiske værdier. Det her forskningsspørgsmål er ret kondens, så jeg valgte at bryde det lidt op. Og jeg vil gerne sige, at det er et spørgsmål, der har taget udgangspunkt i, at jeg er meget interesseret i, hvad der ligesom skaber de her kreative vendinger for de mennesker, der er med i projektet. Hvor de vender sig i deres faglighed, de vender sig i deres problemorientering, i deres måder at danne relationer og arbejde med deres egne værdier på. Jeg vil lige lynhurtigt gå igennem nogle af de begreber, der er som jeg har markeret her. Og først vil jeg sige, at jeg som udgangspunkt har betragtet mig selv som mobilitetsforsker i en række år, og som er et felt, der har opereret inden for en tværfaglig konstellation af discipliner, der alle sammen interesserer sig for mobilitet. Og uden at gå for langt ind i det, så er det en form for grundlag for min forståelse af, hvad det her projekt er. Når mobilitet handler så i den her forskningsdagsorden både om fysiske bevægelser, fra A til B, transport, som vi kender det. Det handler også om den betydning af mobiliteter, som vi danner, når vi begynder at opfatte, hvad det at bevæge sig egentlig gør for vores liv, og gør for vores samfund. Det handler også om den kropslige praksis, eller de materielle komponenter, der indgår i mobilitet, og også informationers mobilitet, den måde forskellige informationssystemer begynder at sende billeder og tekst rundt i verden på nye måder. Så det her er ligesom de 4 øverste punkter, kan man sige, er en form for grundforståelse, jeg går ind i projektet med. Og det, jeg særligt har interesseret mig for selv, er idéers mobilitet. Altså, hvad sker der, når en ny idé kommer ind på et område og bliver taget i brug og bragt videre af de mennesker, som tager den til sig. Så har jeg også været meget inspireret af relationel planlægning, som det her organisering af relationer ligesom relaterer til. Og det handler for mig om, at politik og planlægning ikke kun foregår i sådan nogle store ideologiske rum med stor P, men i høj grad også bæres rundt i forskellige netværk og fællesskaber af mennesker, der involverer nogle relationer mellem forskellige bureaukratiske skalaer, forskellige myndighedsområder, forskellige sektorer, og derfor også forskellige fagligheder og teknikker. Så jeg har været meget interesseret i, hvordan danner mennesker relationer for at bygge et nyt politisk felt op, eller en ny planlægningsdisciplin op. Og det sidste spørgsmål omkring etik er, nu kommer jeg et enkelt citat, men det er et spørgsmål, der for mig, altså her står der, phonetic ethics means thinking about values and practice and action with a point of departure not in decontextualized theory and rules, lower down from above, but in contextual and action-oriented knowledge. Og det handler for mig om, at det, jeg har været interesseret i, er at se på, hvordan de her relationer dannes, ikke med og hvilke værdier, der bringes ind i dem, ikke med udgangspunkt i sådan moralfilosofiske betragtninger for oven, men med udgangspunkt i en praksisfilosofisk tilgang til, hvad føles rigtigt og forkert i forskellige situationer, som planlæggerne befinder sig i. Så det er ligesom indgangspunkten rent forskningsmæssigt for mig. De metoder, jeg har anvendt eller været en del af i projektet, jeg vil først og fremmest fremhæve en vidensskabelse som en metodologi. Altså for mig har min PhD, specielt de første 2 år, meget handlet om at skabe viden for folk, der ikke nødvendigvis er på universitetet, og ikke interesserer sig for forskning, men som er ude i praksis i en virksomhed eller en kommune. Og der har aktionsforskningstilgangen været meget vigtig for mig, hvor vi med mine 2 vejledere har lavet et længere aktionsforskningsforløb for de deltagere, der var i projektet, som har været nogle form for afsøgende læringsrum med dem, hvor vi ved hjælp af forskellige kreative rum, vi har skabt med dem, har udviklet visioner. De har faktisk udviklet visionerne, vi har bare hjulpet dem med at skabe plads og tid og rum til det. Og i første omgang førte det til, at de dannede nogle visioner om, hvor de gerne selv ville hen i 2025 med deres praksis og med deres faglighed og med deres felt.
Vi førte i løbet af de her aktionsforskningsforløb, hvor vi holdt værksteder i første omgang i 2 dage, og senere hen over nogle måneder i løbet af et år, førte det til en netværksdannelse, hvor de begyndte at invitere andre aktører med ind, deres kollegaer eller folk fra ministeriet eller andre forskere. Og aktionsforskningsforløbet sluttede ligesom med et fagligt arrangement, planlæggerne selv arrangeret på en national konference, hvor deres kollegaer og deres politiske chefer deltog i workshoppen i Aalborg. Så man kan sige, at aktionsforskningstilgangen tager jeg fra Kurt Aagaard Nielsen og Ivar Sten Nielsen. Ivar, han holder afskedsforelæsning i dag, samtidig med, at jeg forsvarer min afhandling, så jeg kan desværre ikke høre ham. Men han skriver, at kritisk metodisk aktionsforskning peger på den sociale fantasi og handler om at sketche eller sådan, lave skitser af alternative fremtider, som man kan diskutere i offentlige rum. Og at den praksis ligesom er en vigtig del af vidensproduktionen, også på universitetet, og engagerer sig i den slags vidensskabelse. En anden metodisk tilgang har været deltagende forskning. Der var en lang række møder, aktiviteter, udviklingsforløb, læringsforløb i Formel M, som jeg deltog i. Og jeg fulgte ligesom planlæggernes arbejde, mens de foretog det. Og der har jeg læst lidt om efterfølgende, hvad det er for en rolle, man går ind i. Og det, der har været vigtigt for mig at se bagefter, er, at vi indgik i en masse interaktive relationer, hvor vi løbende tilpassede vores arbejde. Jeg har tilpasset mine interesser til, hvad planlæggerne arbejder med. Og synes, jeg lærte utrolig meget af bare at snakke med dem om, hvordan de arbejdede, hvordan de tænkte. Og der blev, synes jeg, dannet en masse ligeværdige og informelle og åbne forhold, hvor vi egentlig bare lærte hinanden at kende på rigtig mange måder. Da der var gået 1,5 år i projektet, var jeg ude at lave en række interviews med 18 kommunale planlæggere og 15 virksomhedsledere. Ja, det var 18 interviews med kommunale planlæggere. Jeg tror kun, jeg interviewede 9 med 2 gange. Og så en fra Formel M-projektet. Og det tog ligesom udgangspunkt i vores relationer, som vi havde dannet i projektet. Så det, der var specielt i de her relationelle interviews, som jeg kalder dem, var, at vi startede en samtale med udgangspunkt i et fælles engagement i et projekt. Så det handlede ligesom om for mig at finde ud af, hvad synes de godt om projektet, hvad synes de dårligt om projektet, hvilke ting havde de lært, hvilke gnidninger eller problematikker opstod der undervejs, og hvordan håndterede de dem inden for eller uden for projektet, og hvor ville de gerne bringe de ting, de lærte, videre hen i deres faglige forløb. Så de her interviews var meget baseret på en tillidsrelation, jeg synes, jeg havde opbygget i løbet af et projekt med de her mennesker. Efter interviewsene, så skete der noget andet. Så tog jeg til USA og rejste væk fra projektet, da der var cirka et år tilbage af projektforløbet. Jeg tog på et udviklingsophold i USA og forlod derfor projektet og så ikke det sidste år, kan man sige, af projektets færdigblivelse. Jeg var tilbage og lavede nogle fokusgruppeinterviews med planlæggerne helt hen imod slutningen af det, men jeg løsrev mig ligesom at forsøgte at finde nogle egne interesser i alt det materiale, jeg havde samlet ind. Både vi tog deltagende forskningsforløber i mine interviews. Og det er ligesom det arbejde, jeg gerne vil tale om nu i mine analyser, som jeg præsenterer. Hvad er det for nogle fortællinger, jeg synes har været spændende at opdage efterfølgende. Og det første, jeg vil tale om, det er forandringen i faglige institutioner. Og jeg har ligesom, efter at have lært de her planlæggere at kende, kunne se, at de stykker en lang række fagligheder sammen for at arbejde med det, de gør. De er ikke bare byplanlæggere, eller trafikplanlæggere, eller arkitekter, eller ingeniører, men er ligesom stykket sammen med en lang række forskellige faglige forløb i løbet af deres karriere. Og derfor begyndte jeg at se den her opdeling af livsverden og systemverden som noget, der på en eller anden måde skabte en fremmedgørelse af, hvem de egentlig var som mennesker. Altså de var egentlig rigtig mange af de samfundsinstitutioner, som vi normalt vil kalde for systemer, inde i deres eget liv. De var på en eller anden måde, der var ikke altid modsætning mellem den private vurdering af et eller andet, eller de private interesse og den professionelle vurdering. Den opdeling af privat og professionelt, synes jeg var en hindring for i hvert fald at kunne tale om, hvad der var vigtigt for deres arbejde. Og jeg synes, at deres faglige og personlige engagementer var med til at ligesom bringe de institutioner, de var en del af videre, ikke som modsætninger, men som noget, der genererede. Der er selvfølgelig en række teoretiske grundlag også for at have den her påstand, og det vil jeg rigtig gerne diskutere med jer, men jeg tror ikke, jeg vil gå ind i det nu, men mere fortælle historien om, hvorfor jeg opdagede eller hvordan jeg opdagede det. Og jeg vil starte med at fortælle historien om Tina fra Ballerup Kommune, som blev uddannet som civilingeniør, hvor hun lavede projekter om
stop fra virksomheder og om cykelstier. Altså hun var meget interesseret i konsekvenser af, hvad det er for en infrastruktur, vi har, eller for nogle produktionssystemer, vi har. Fordi hun var god til at regne og kunne finde ud af at bygge analytiske systemer op, så fik hun arbejde i det, der hedder HT, det regionale trafikselskab i København, og med til at bygge alle deres køreplansregistre op. Og hun udviklede databaser med deres passagertal for hver en rute, og var ligesom en del af det at skabe sådan et beregneligt regime, som kunne distribuere og kortlægge mobilitet. Derefter, efter det hele ligesom var lavet inde i trafikselskabet, så startede hun som trafikbestemmer for Roskilde Amt og Københavns Amt, og talte ligesom med busentreprenørerne om, hvor skulle der være busruter, hvor skulle der være stoppesteder, hvor tit skulle de køre, og var ligesom i gang med at fordele mobilitet som en ressource ud i landskabet. Efter kommunerne blev lagt sammen, kan jeg ikke huske årstallet, men i starten af 00'erne, der skulle de kommunale trafikplanlæggere til at bestille busserne. Det var ikke længere trafikselskaberne, der skulle gøre det, men alle dem, der sad ude og var vejingeniører, skulle lige pludselig til at bestille busser. Så der blev hun ligesom en, der flyttede de her politiske know-how fra trafikselskaberne ud til kommunerne, og skulle ligesom lære trafikplanlæggere, hvordan de skulle tænke politisk over mobilitet. Så hun var ligesom en del af en bevægelse ud imod en politisk praksis, der skulle foregå lokalt. Og hun synes, det var rigtig spændende, at hun kunne blive ansat i en kommune. Det var også fordi, hun bor meget tæt på Ballerup Kommune. Hun kunne faktisk cykle på arbejde lige pludselig, i stedet for at skulle til Tolstrup, tror jeg. Nu arbejder hun både som trafikbestiller og som en strategisk medarbejder, der ligesom prøver at finde ud af, hvordan mange mobilitetsformer kan få plads i byens rum. Så hun arbejder også med de langsigtede strategier for mobilitet. Og man kan sige, at hun har bevæget sig ind i en rolle, hvor hun ligesom kæmper for, hvilke slags trafikformer der skal være i byens rum. Og hvis man ligesom kigger ned over hendes karriereforløb, så begyndte jeg at se, hvor mange forskellige tilgange til at tænke over mobilitet, der egentlig var repræsenteret i hendes faglighed. Så at kalde en ingeniør eller trafikplanlægger var selvfølgelig noget, man godt kunne give en som titel, men den der sammensmeltning af fagområder, synes jeg var meget tydeligt at se, og dannede et meget mere komplekst billede af, hvad det var for en slags person, hun var som fagligt. Og så sidder Marianne hernede. Jeg håber virkelig, at jeg fortæller den her historie så godt som jeg kan. Det er Marianne fra Københavns Kommune, så jeg har tænkt. Jeg håber alle sammen, vi snakker med hende bagefter. Fantastisk. Og efter Marianne hun får afgang fra arkitektskolen, så arbejder hun på nogle tegnestuer i nogle sådan midlertidige projektansættelser. Og var egentlig en lille smule træt af at gå rundt og knyde skuldre med de samme fagligheder, som hun selv ligesom var. Det var arkitekter, dem alle sammen. Så hun var sådan på en eller anden måde på vej imod et tværfagligt miljø, i hvert fald i tankerne. Og der var en lille detur på vejen til kommunen, hvor hun blev bartender, som vi har i hvert fald haft et par samtaler om, at det var en lidt sjov sådan, vej ind til hele det her adfærdsperspektiv, og ligesom tale med folk hen over bardisken i en fadøl. Der lærer man nogle andre ting om, hvad der betyder noget, end når de står på deres arbejdsplads. Hun er vist stadigvæk bare. Jeg ved faktisk ikke, hvor hun er bartender i dag, men det kan man jo finde ud af, hvis man er interesseret. Derefter blev hun planlægger i Frederiksværk Kommune, hvor hun første gang arbejdede med strategisk planlægning, meget langstrakte udviklingsopgaver. Men da der var en sparerunde, tror jeg, hun sagde, så blev hun rykket ned og lavede lokalplansarbejde. Og det var meget praktisk, og hun kørte ligesom sur i, at der ikke var nogen perspektiver i det, hun lavede. Og lige inden jeg mødte Marianne, blev hun ansat i Københavns Kommune. De manglede lidt udadvendt profil, siger hun, og det passede jeg åbenbart på. Nu er jeg ude i alle de her virksomheder og tale med dem og prøve at bygge samarbejder. Og samtidig arbejder med en masse andre aktører i forhold til strategien om overordnet CO2-neutralitet i København. Det er både konkret, i øjenhøjde og med overordnede visioner. Det er de sammenhæng, jeg synes er sjovest. Og jeg tror egentlig igen her, det er at tage de sidste sætninger som eksempel på, at der ligesom er en eller anden form for blanding af interesser, blanding af både faglige og personlige interesser, som gør, at Mariannes faglighed bliver institutionaliseret i kommunen, eller hvad man skal sige, at hun leverer en indsats ind i det kommunale sådan strategiske apparat. Og det er ligesom sammenstykket af nogle forskellige baggrunde, som, når jeg kigger på dem, er meget mere komplekse end det, man kan betegne med et begreb eller med en disciplin. Men kræver ligesom lidt bredere forståelse af, hvad det er for nogle mennesker, der træder ind i sådan et rum. Og den anden pointe, jeg vil sige, er, at når der så er sådan et her projekt som Formel M, så sker der en konvergens. Altså når de her mennesker møder hinanden, så er der rigtig mange uforudsigelige
interesser, der begynder at binde dem sammen. Mange forskellige måder at begynde at samarbejde på, som kan være meget svært at forudsige. Det skaber et meget interessant, både fagligt og personligt og socialt rum for de mennesker, der træder ind i projektet. Og derfor valgte jeg fokuseret på, eller jeg ved ikke, om jeg opfandt det, men det er i hvert fald et begreb, der trådte meget frem, nemlig ordet mellemrum. Fordi de her fagligheder blev ligesom alle sammen brudt på det samme tidspunkt. De gik alle sammen ind i Formel M-projektet og blev en del af noget fælles, som om de kunne lide det eller ej, på en eller anden måde ændrede deres faglige forløb. Og jeg tager begrebet mellemrum som sådan et midlertidigt ophold i et ellers kontinuerligt forløb. Så det er et eller andet, hvor man på en eller anden måde føler sig brudt eller ændret for en kort stund. Og jeg henter begrebet fra Bruno Latours seneste arbejde med at kigge på moderne institutioner, hvor han siger, at every leap across a hiatus represents a risk taken that may succeed or fail. The result of such passage of this more or less successful leap is a new continuity, a wake left behind. Så det handler lidt om at se det her projekt som en form for brud med nogle forløb, som vi måske ikke helt lige præcis ved, hvad kommer til at blive, men vi kan begynde at undersøge mellemrummet for, hvad det er for nogle dynamikker, der foregår derinde, hvad er det, der sker i de her eksperimentelle mellemrum. Og med nogle andre ord, så siger Joy, en planlægger fra Aarhus Kommune, at det er lidt en satellit i forhold til resten af kommunen. Vi gør noget, man normalt ikke må. Vi gør nogle ting, man normalt ikke bør. De er ude i en form for ingenmandsland i forhold til, hvad man plejer at gøre, hvad man er normalt engageret i eller involveret i. Og det er det, jeg kalder mellemrum. Og det er jo ikke bare sådan lige til at være i sådan et mellemrum. Og både det at skulle tage nye roller og være i tvivl om, hvilken proces man skal skabe, gjorde, at der rigtig mange blev i tvivl om, hvad det var, der skulle ske. Morten siger, at jeg er ude på en tynd is. Joy siger, at jeg ved ikke, hvad det næste skridt er. Det finder jeg helt sådan ud af. Og Marianne siger, at det virkede også, som om de andre i Formel M var i tvivl om, hvad de skulle. Der var ligesom sådan en generel stemning af, at det var åbent det her. Det var lidt svært at finde ud af, hvad der skulle ske, og måske derfor kom det til at fungere på nogle andre måder. Fordi den her tvivl førte til, i hvert fald ifølge mig, at der blev dannet nogle faglige fællesskaber af nødvendighed, kan man sige. Tina siger her, at det, at man indgår i et større projekt, gør, at hendes eget, ikke bare sådan et, hvor jeg er et par kollegaer ud og laver noget nyt i vores kommune, hvor det bare stopper ved os. Nu har jeg troen på, at vi laver noget sammen. Det driver mig helt enormt meget, at vi rykker på tingene sammen, og at vi hver især bliver dygtigere samtidig. Så man kan sige, der er en eller anden form for sådan en følelse af at være en del af en bevægelse sammen med andre, som man ikke præcis ved, hvor skal hen, men man kan se, at der er andre tilsvarende bevægelser i gang. Og Marianne siger, at det er lettet presset for mig at høre fra Tina, at jeg ikke skulle forsøge at styre processen så meget, eller fra Joy, at det i hendes erhvervsnetværk også tog lang tid at bygge tilliden op med virksomhedslederne. Og her kommer vi en lille smule ind på, hvad de har arbejdet med. De her erhvervsnetværk, hvor forskellige virksomhedsledere skulle begynde at tale sammen om, hvordan de ville ændre deres organisationer, og hvilke udfordringer omkring trafik og CO2, de gerne vil arbejde med i deres organisationsstrategier. Og det er ligesom at finde ud af, hvor processen går i stå, eller hvor den fejler, og lære hinandens måde at håndtere de problemer på, var noget, der virkelig slog meget ud i de planlæggernes oplevelser at være, i hvert fald i samtaler med mig, og min oplevelse at være der. Og jeg har lidt taget nogle begreber med, som kan være med til at udvide, hvad det her mellemrum så gør, eller hvad det er. Og der er et begreb, der hedder enklaver, altså for at lave nogle grupperinger inden for et felt, som eksisterer, som fungerer på nogle andre præmisser, med nogle andre regler, med nogle andre positioneringer. Man kan også tale om, i Team Længere taler om communities of practice, der deler en bredere fælles oplevelse af at gøre noget nyt. Så der er sådan en form for sådan, der er nogle begreber, der kan hjælpe os lidt med at forstå, hvad de her faglige mellemrum går ud på. Det kan vi eventuelt også snakke mere om i samtalen efterfølgende. Det sidste, jeg vil sige om de her mellemrum, er, at det var også meget vigtigt ligesom at bringe det her tilbage i organisationerne. Så jeg stillede forskellige spørgsmål til de her virksomhedsledere om, hvad er det egentlig, de får ud af at være med i de her netværk? Hvordan får man organisationer til at trække vejret? Hvordan bringer man det tilbage, som har været ude i sådan en satellit? Hvordan gør man det her til noget, der kan hjælpe mennesker med at organisere på nye måder? Ikke nødvendigvis ved at definere, hvad organisationen er, men hvad der kan sætte nye former for organisatoriske processer i gang. Der er det langt citat her fra Søren fra Novo Nordisk, som siger, at det er super interessant at begynde at være proaktiv, og holdningen i min organisation har været, at folks måder at komme og arbejde på er deres eget problem. Det her giver knuder og besværligheder, og dem glemmer vi nogle gange at tale om.
Derfor mangler jeg muligheder for at få nye idéer, gode dialoger, ordentlig feedback til mit arbejde og spare sådan rigtigt med andre om, hvordan mobilitet kommer med på mine ledelsesmøder, hvordan man formidler de her ting internt, hvordan vi fastholder interessen, hvordan man samler ambassadører op, hvordan man finder græsrødder, ildsjæle, og hvordan bliver organisationer klar til at fastholde et bredt fokus på de her spørgsmål. Det er de dybere spadestik, der er interessant i min verden. Og hans kan man sige, behov følte han var noget af det, der kunne lade sig gøre, når man mødtes på tværs af de organisationer. Der var ikke et hierarki indover, altså fra hans egen organisation. Han kunne diskutere det hierarki, han normalt var en del af. Han kunne diskutere de faglige spørgsmål, han normalt havde i en organisation med nogen, der sad og havde de samme spørgsmål eller tilsvarende spørgsmål andre steder. Så på den måde lærte han for eksempel rigtig meget af. Jeg ved, at han havde en meget tæt dialog med en medarbejder i Tryg, som et forsikringsselskab, om hvordan de ligesom kunne arbejde strategisk på deres ledelsesposter. Og nu går jeg så videre til det sidste del af analysen, som er etikker, hvor jeg på en eller anden måde lidt går videre fra Sørens idé om, at vi er nødt til at gøre noget, vi er nødt til at skabe nogle forandringer, selvom der ikke er organisatorisk opbakning til det. For det, jeg kalder værdimæssigt overskud, er for mig en iagttagelse af, at der for alle de her mennesker er noget, de gerne vil, noget, de godt kunne tænke sig, der skulle forandre sig, men som de ikke har ressourcer eller tid til at gennemføre i deres professionelle praksis. Og det synes jeg er måske en meget banal observation, men det er noget af det, der virkelig har givet mening for mig at arbejde videre med mine analyser. Jeg vil faktisk ikke læse det her citat op, men bare sige, at ham her Campbell taler om, at det er vigtigt, at man ikke kun ser på professionel etik, men også på den private etik, som driver en praksis. Fordi der er en grundlæggende politisk natur, som ikke kun er den professionelle, men også den private. Jeg brugte, for at komme videre fra den her praksisetiske tilgang, med iagttagelsen af, at der er en masse private værdier, som også har en indflydelse på planlæggers professionelle faglighed, brugte jeg de løse læsning af Spinoza til at prøve at differentiere de her etiske private eller sådan alternative etiske værdier. Deleuze kalder Spinozas filosofi for en vital innovation, eller en metode for vital innovation. Og han taler, Spinoza, om 3 forskellige niveauer af etisk værdidannelse. Han taler om det, vi sanser, både det, vi kan mærke med vores krop, og den medmenneskelighed, vi på en eller anden måde er en del af, når vi sidder over for mennesker og taler med dem. Han taler om begrebslige etikker, som sproglige systemer, vi prøver at ændre, forskellige begreber, vi prøver at ændre betydningen af. Og så taler han om noget, han kalder gennemgribende etikker. Hos Spinoza hedder det lovsløser det immanens, men det er en religiøs, en spirituel, en ideologisk orientering mod nogle større strukturer, som vi måske ikke kan have direkte indflydelse på, men som stadig betyder utrolig meget for, hvordan vi har det. Og jeg vil lige, tror jeg godt, jeg kan nå, det kan jeg sagtens, gennemgå de 3 etikker med nogle eksempler, så vi lidt bedre kan se, hvad det er, det drejer sig om. For de sanselige og medmenneskelige etikker har jeg et eksempel med her, som handler om Sørens sunde fornuft. Og han siger, hvad er sund fornuft for mig? Hvad der er sund fornuft for mig, er det ikke nødvendigvis for alle andre. Men jeg kan godt mærke, at når vi holder i en kæmpe lang kø ude på motorvejen, så bliver jeg nødt til at gøre et eller andet. Og det, der er interessant for mig i Sørens fortælling her, at han ligesom, ja, det kan vi komme tilbage så. Når jeg kommer ind fra byen om morgenen, så holder vi alle sammen i mange kilometer i nødsporet. Det er jo fordi folk venter på at dreje af, og lyskrydset op for enden kan ikke håndtere alle bilerne. Og mestermanden kan jo også se, at folk er stresset, når de kommer derud på vej hjem. De skal være i Herlev kl. 5 og hente deres børn i børnehave. Og jeg kan se, at de er travlt. Så jeg ved, at virksomheden bliver nødt til at gøre noget. Alternativet kan ikke bare være plads for nogle nye parkeringspladser til. Og det, der er interessant for mig i den her tilgang, er, at han ligesom bruger sin egen oplevelse af noget, som er helt konkret, kropsligt, en orientering mod hans kollegaer, til at argumentere for en organisatorisk forandring eller en strategisk forandring i organisationen. Der er ikke en faglig vurdering her, der er en konkret personlig oplevelse, som bliver draget ind som argument for en meget stor strukturel forandring. Og hvis vi går videre til begrebslige etikker, så dukker der et begreb op, som jeg faktisk selv har lavet, men som er bygget ovenpå nogle af planlæggernes fortællinger om, hvor de gerne ser deres roller som myndighed flytte sig til. Det er det, jeg kalder de villige koalitioner. Og det handler om, hvordan det de normalt kalder en myndighedsrolle, hvor man sender noget ud i høring, så får man høringssvar, og så ud fra sådan en faglig helhedsvurdering sorterer man i, hvad der kan bruges til at informere den høring.
Eller man går ud og siger, hvad der skal ske, og så kan folk ligesom reagere på det, og så er der en diskussion af, om det er godt nok, eller om der skal gøres mere. Det de siger, Joy og Stine her, Joy fra Aarhus og Stine fra Allerød, er, nu ser vi de borgere og organisationer, vi bringer ind som ressourceorganer, med viden og indsigt, og de forandringer, vi arbejder med nu, skal komme fra dem. Hvis de virkelig ikke vil, eller kan, eller deres hverdag er så fastgroet, at de ikke kan se, at den hænger sammen på andre måder, jamen så er det ikke dem, vi skal nå i første omgang. Lysten skal jo være der hos dem selv. Jeg oplever imidlertid stor interesse blandt mange organisationer og medarbejdere for at gøre nogle ting grundlæggende anderledes. Og her vil jeg sige, at det store skift for mig og i samtale med dem var, at de ligesom, når de arbejder med de her spørgsmål, der handler om adfærd og organisationsforandringer, er meget opmærksom på, at det ikke er noget, de kan gøre. Det er noget, de bliver nødt til at have andre mennesker med på en måde, hvor idéerne og forandringerne kommer fra dem. Så de ser sig nu som sådan et faciliterende organ. Vi prøver at være faciliterende organ, der kommer ud og spørger, hvad har I brug for? Og så må vi se, hvordan vi kan tilrettelægge så flest mulige af jeres ønsker kan blive tilgodeset. Det handler om at lære mere om, hvordan interesser kan føre til beslutninger i mange forskellige konstellationer og sammenhæng. Ligesom er interesseret i at finde ud af, hvor kan vi skubbe på nogle processer forskellige steder, så der sker noget i en virksomhed, eller i et trafikselskab, eller i en borgergruppe, eller i en boligselskab. De begynder at udvide den her tankegang til også at kunne placere nogle faciliterende, dialogskabende processer i andre sammenhæng end bare i virksomheder. Så det er ligesom de villige koalitioner, som jeg synes er en interessant tanke. Jeg har skrevet fans og publics på her, fordi det lidt også handler om, at de lidt anerkender, at der er nogle offentligheder, som ikke bliver talt frem af myndighederne. Der er nogle måder, som folk føler, at de kan ændre deres liv på, som der ikke er plads til, eller tid til, eller ikke er opmærksomhed på, som de gerne vil prøve at generere noget opmærksomhed omkring. Så det er en begrebspolitik, en myndighedsrolle, der bliver til en koalition. Den sidste gennemgribende ting, den her kan vi godt lide, det er økonomisk religion. Og det er Morten, som er planlægningskonsulent, som jeg havde nogle rigtig gode snakke med, meget lange snakke også, som ligesom siger, sådan på meget overordnet niveau. Så det her med, at vi skal have vækst, er virkelig problematisk. Jeg kan aldrig lade være med at sige, hvorfor. Hvorfor skal vi ud og køre længere på arbejde? Hvad er det lige, vi savner? Er det kun fordi, vi er bange for at blive overhældet af nogle andre? Og det er sådan det grundlæggende, sådan overordnede spørgsmål, han stiller. Vi taler også meget om, hvordan vi ligesom er opdraget til at gå i skole med en forventning om, at vi skal lære at blive økonomiske altså subjekter. Vi skal lære at handle, vi skal lære at tjene penge, vi skal lære at gå på arbejde for at få en indkomst. Det er noget, som Morten ser som et strukturelt eller ideologisk problem. Hans måde at arbejde med det på er det, han kan gøre som konsulent. Men helt konkret har han nogle problemer med den samfundsøkonomiske model, hvis vi beslutter offentlige investeringer i infrastruktur ud fra. Det er sådan nogle helt banale ting, som at bilister tæller tungere i modellen end kollektive trafikanter eller cyklister. Det vil sige, at hvis en bilist sparer 1 sekund, så tæller det mere, end hvis en cyklist eller en kollektiv trafikant sparer 1 sekund. Jeg forsøgte for nogle år siden at provokere lidt ved at bruge modellen til at beregne kommunernes cykelsatsninger. De havde fjernet køresportsfiler og indsat nye cykelstier, og var enormt glade og syntes, det var en kæmpe fremskridt. Beregningen viste, hvor fantastisk dårligt projektet var samfundsøkonomisk, fordi der var nogle bilister, der måtte køre langsommere. Så det Morten siger, selvom jeg er ingeniør, mener jeg ikke, man kan måle og veje alt. Vi må heller ikke tage for givet, hvordan det giver ting økonomisk værdi. Og det er ligesom hans måde at bruge en meget stor, sådan overordnet, gennemgribende etik til at prøve at gøre noget konkret. Der er nogle forskellige eksempler på, hvordan en sådan meget gennemgribende, overordnet interesse for en problemstilling kan blive til en konkret handling. Så nu har vi været de her 3 tiger igennem. Jeg tror ikke, jeg vil sige mere. Men jeg vil gå til mine konklusioner. Og jeg vil starte med at give lidt tilbage til mobilitetsforskningsfeltet. Og i det hele taget måske snakke om, hvad jeg synes, der har været spændende rent metodisk eller vidensproduktionsmæssigt. Og jeg ser en drejning i mobilitetsforskningen, som handler mere og mere om samfundsengagement. Der er folk, der i højere og højere grad begynder at interessere sig for at samarbejde med myndigheder, eller med virksomheder, eller med teknologiudviklere, som kan være designer, eller arkitekter, eller industrielle ingeniører. Og det, jeg kan se i det her projekt, er, at de metoder, der skal udvikles i projektet, bliver til strategiske relationer. Altså når virksomheder, kommuner, konsulentvirksomheder og universiteter arbejder sammen om at lave et metodisk værktøj, så lærer de mennesker også hinanden at kende. Og man bliver nødt til på en eller anden måde at se det som mere end bare noget, der skal opnå, altså en means to an end.
Det bliver også en form for strategisk relation, der bærer flere ting med sig. Og det, jeg synes, der er interessant at begynde at kigge på, det er, hvordan den der decentralisering af, altså der er flere og flere mennesker, der deltager i de her metodeudviklinger, eller de her strategiske relationer, hvad det er for en vidensgrundlag, de ligesom arbejder ud. Så det, jeg synes, projektet på en måde tegner nogle konturer af, er, hvad er det for et slags vidensgrundlag, der kan være med til at støtte, eller gøre, at vi bedre kan se, hvad der sker i de her decentraliserede processer, hvor virksomheder, kommuner, ingeniørvirksomheder, eller konsulenthuse, universiteter alle sammen begynder at orientere sig mod nogle bestemte planlægningsmetoder, eller nogle bestemte strategiske tilgange til planlægning. I forhold til planlægningsteori, så synes jeg, at der er en ret klar optegning af nogle nye arenaer for forandringer. Der er mange af de her virksomhedsledere, som begynder at se deres organisationer som nogen, der skal spille en rolle i samfundsudviklingen. De vil gerne modsvare deres medarbejderes interesser i at ændre nogle grundlæggende dynamikker i samfundet. Og jeg synes, at det er ret vigtigt, også for de kommunale planlæggere, at bringe den erkendelse videre. Der er nogle nye sociale arenaer, man skal kigge på, når man tænker på, hvor forandringer i samfundet skal komme fra. Samtidig er de her platforme, der ligesom går på tværs af organisationer, og ikke rigtig nødvendigvis har et formål, men en eller anden form for læringsproces integreret i sig, også meget vigtigt at kigge på. Så hvordan åbner man op for flere af den her slags mellemrum eller platforme, kan være med til at skabe nogle arenaer. Samtidig, det er ikke kommet så meget i præsentationen, for det var der ikke rigtig tid til. Der er mange af de her politiske felter, som de her mennesker arbejder med. Virksomhedsregulering, trafikregulering, budgetter for busser, cykelindkøbsordninger, energiinvesteringer. Der er mange af de her politiske felter, som i virkeligheden hænger sammen, når man går i praksis og kigger på, hvordan en virksomheds budgetter hænger sammen, eller hvordan en kommunes forvaltning bliver rammesat rent økonomisk. Så når man begynder at trække i nogle af de her tråde, så finder man ud af, at der er en masse politiske felter, der ligesom hiver med. Når man begynder at arbejde med nogle af de her spørgsmål, som de her organisationer tager op, så begynder de også at se, at der er en masse politiske felter, der ligesom lapper over hinanden. Og der vil jeg sige, at der er rigtig meget for forskere at gøre i sådan et felt af praktikere, der gerne vil lave nogle forandringer. Simpelthen at skabe et overblik over, hvad er det for nogle politikker, der er på det her område, og hvordan kan de forandre sig. Så det var nogle af de der lidt mere teoretiske konklusioner. Så tror jeg lige vil vende tilbage til Tina og Marianne og de her mennesker, der er med i projektet. Jeg synes, det er meget vigtigt at understrege, at når vi taler om de her forandringer, så kan vi godt tale om dem som strukturer, systemer og institutioner. Men det er mennesker, der bærer de her ting ind i deres organisationer. Og jeg ved ikke præcis, hvad Marianne laver i dag. Jeg ved heller ikke præcis, hvad Tina laver i dag, men jeg har iagttaget, at der er rigtig mange mennesker, som har skiftet arbejde, som er nogle nye steder, og måske bærer de nogle af de her idéer med videre. Det er svært at sige, men jeg ved for eksempel, at der er en af de kommunale planlæggere, der er sammen med en konsulent, der er blevet ansat i det regionale trafikselskab i København og har startet en ny afdeling. Altså der sker ligesom nogle ting, som gør, at man ikke rigtig kan vide præcis, hvad konsekvenserne er af de her ting strukturelt. Men der er ingen tvivl om, at det er de mennesker, der er med i projektet, som skal bære de her forandringer videre. Og jo flere af den her slags fællesskaber, der er, jo større chance er der for, at der er nogle strukturelle forandringer, der på et eller andet tidspunkt falder på plads, eller falder i hak. Og så tror jeg, jeg vil sige, inden vi går i gang med spørgsmålene, at det, der er meget kendetegn for det, jeg har lavet, er, at jeg er meget interesseret i rationalisering af teori. Altså, hvordan ting på en eller anden måde kan virke i praksis, eller kan sige noget om praksis. Og det er de første 2 år af min afhandling har handlet meget om at deltage og engagere mig i forskellige spørgsmål. Og det er ret svært at repræsentere sådan en praksis efterfølgende på tekst. Og det er noget af det, vi håber, vi kan snakke rigtig meget om, fordi det er noget, jeg er ved at lære selv, og det er noget, jeg rigtig gerne vil blive bedre til. Og noget, jeg synes, der har været spændende ved at få jeres feedback af, at jeg bliver opmærksom på nogle af de udfordringer, der ligger i det arbejde. Så jeg glæder mig til at snakke med jer. Tak fordi I lyttede. Det var det.